Hej alle sammen, og velkommen til kanalen. I dag skal vi breake en boks Crimson Haze på japansk, selvfølgelig. Det er også en form for intro på kanalen. Det er den første video, som jeg laver. Det er egentlig bare som sagt en åbning af sættet her, og så bliver det en lille snak om, hvad der kommer til at være på kanalen i fremtiden. Så der er der. Så skal vi have nogle toploaders og nogle sleeves der. Det må klare. Men ja, som sagt, første video. Ideen er egentlig, at der kommer til at være en del kortsnak generelt selvfølgelig. Så kommer vi nok også til at lave nogle, eller vi kommer med garanti til at lave nogle live breaks. Og det er egentlig også et af dem, som jeg vil snakke en lille smule om i dag. Et live break, som kommer til at blive på et meget spændende japansk sæt, som de fleste nok kender. Men det kommer vi til at snakke mere om. Nu har vi i hvert fald den her ude, hvis det er lige herovre. Og der er jo en 30 pakker i sådan et sæt her. Og nu har jeg ikke taget nogen saks med, men må ikke det går, når vi prøver alligevel. Det vil være sådan en sådan der. De er lidt nemmere at åbne end de engelske. Man skal bare lige have teknikken. Sådan der. Det skulle godt være, at jeg henter en saks. Prøv at se. Nå. Så er det lidt med at huske alle navnene. Der er noget Froby et eller andet. Mellemudvikling i hvert fald. En Ninetales. En mere der. Og en Hollow Hisuian Arcanine. Og noget trainerværk. Sådan det går her anden gang også. Det gjorde det. Men som sagt, kommer jeg til at lave nogle live breaks her på YouTube. Mest japansk. Det er i hvert fald tanken og en Loveball og en Cramorant, som kommer til at være muligt at købe pakker til. Og det første sæt var faktisk tanken, at det skulle være Beastar Universe. Jeg har et par bokser liggende, som vi vil kunne breake og kigge lidt ind i. Et af mine personlige favoritsæt. I hvert fald er sådan nyere japansk. Det er selvfølgelig ved at være et lidt ældre sæt, men stadig meget fedt. Eevee-kortet. Ikke lige det Eevee-kort, vi nødvendigvis vil have fat i. Det er nok Ardrayan, vi gerne vil have fat i. Og den første Ardrayan. Hvad fanden den nu hedder, det må jeg indrømme, jeg er lidt svarskyldig på. Og noget Tadbolt. Men jeg vidste, at Universe skulle gerne være det første. Jeg har teaset det lidt på min Instagram også, og hørt lidt om der var nogen, der var klar på det. Den Instagram boomer ikke med følgere pt. Så det var ikke nødvendigvis alle mulige tilbage. Eller responser, der var på den. Men det var der. Så hvad hedder det? Så det bliver umiddelbart det. Og hvis man ser den video og tænker, det vil man gerne være med til, så er det egentlig bare at gå ind på, eller faktisk bare skrive i kommentarsporet på den her video, så ser jeg det. I hvert fald er der nogen, der synes, det kunne være nice. Og så kommer der helt klart noget officiel info op omkring det. Og der var vores Ace-spec-kort. De giver efter min mening ikke så meget mening på japansk, andet end at de selvfølgelig skinner og ser rimelig fede ud. De er jo selvfølgelig også spilbare på japansk, men nu spiller jeg ikke med japanske kort af gode grunde. Så for mig er de sådan lidt ligegyldige.
Men stadig fede kort at få. Der er jo 1 i en boks, som jeg husker det. Så det er nok det eneste, vi kommer til at se. Men ja, breaket kommer nok til at blive annonceret forhåbentlig i nogle af grupperne på Facebook. Og så kommer det også til at være i min egen Facebook-gruppe. Og så var der en Snorlax der. I min egen Facebook-gruppe, som du vil kunne se linket på lige her. Gå rigtig gerne ind og meld jer til derinde. Vi kommer også til at snakke om kort mæssigt forhåbentlig i breaks. Og egentlig bare for at skabe et lille community i det. Det kunne jo være super fedt, hvis det er det, der er resultatet af det. Det er ikke den her, der hedder Froppy egentlig. Det er nok mellemudvikling, jeg har fat i før. Så ja, den må I meget gerne gå ind og melde på. Og de er der vil komme en del information. Men igen, hvis folk synes, det kunne være fedt, og efterlade en kommentar her, så skal jeg nok også sørge for at kontakte dem med de rigtige detaljer, hvis man foretrækker den vej igennem. Det bliver i hvert fald noget problem. Og jeg kan også afsløre, at der ligger et par andre bokse over bag mig. Moderne, japansk, Vulpix, fedt Vulpix kort. Det er så der har lavet det. Ja. Fedt kort. Nogle andre bokse på japansk, som ligger om bag ved mig. Der er det første EX. Som helt sikkert også kan komme med i fremtidige breaks. Der er også lidt ældre moderne, så at sige. Noget VMAX Climax kunne også sagtens blive en mulighed i fremtiden. Apropos faktisk fede kort. Det er sgu også en meget fedt artwork det her. Nice. Som det nok lidt kan høres på den her video, så har jeg helt klart en forkærlighed for japansk Pokémon. Jeg synes det er noget helt andet end det engelske. Jeg spiller, når jeg gør, med det engelske selvfølgelig, igen af gode grunde, som jeg også nævnte med Acebacken før. Men jeg har helt sikkert en forkærlighed for det japanske samlermæssigt. Det kan man sgu ikke komme ud om. Jeg synes, det har noget andet lækkerhed og noget andet kvalitet, end jeg synes, jeg kan finde i det engelske. Og så synes jeg også, der er noget mere sådan, ja, mere OG over det på en eller anden måde. Og så klart her i nyere sådan Scarlet Violet-tid har jeg klart fået en kærlighed til de her art rares også. Der var noget Iron... jeg kan sgu ikke huske, hvad det hedder. Iron et eller andet. Ja, helt klart på en forkærlighed for mange af de her Illustrator rares, hedder de på engelsk, art rares, på japansk special art rares. Så simpelthen bare det er next level artwork, der er på dem. Men vi har ikke set så mange indtil videre, eller vi har set en enkelt. Så der kommer i hvert fald. Okay. Okay, den havde jeg ikke lige regnet med at trække i det her sæt. Jeg havde faktisk kort øjeblik glemt, det var det, jeg sætte mig i. Jeg mente faktisk, den var i Mask of Change. Men det er jo fuldstændig ligegyldigt. Det her, det er et hjernedødt kort. Greninja EX. Det er fuldstændig sindssygt. Nej. Okay, heldig har man fucking lov at være. Undskyld, jeg mener. Heldig har man lov at være. Det er eddermame et fedt kort. Hjernedødt. Den røg sgu lige en toploader med det samme. Okay, jamen den boks har da gjort, hvad den skal. Langt hen ad vejen. Det var eddermame et drømmepool at få i den boks her. Greninja EX Special Art Rare. Nu vil vi se, hvem har lavet den. Det har Kagi, har jeg lyst til at sige. Hjernedødt flot kort. Også pænt centreret faktisk. Det er japanske kort som regel, og pæne på bagsiden også. Det kunne godt være, at den her skulle til PSA. Jeg kan ikke engang huske, hvad sådan en kort går for.
Det kan være, at jeg lige smider værdien ind her på Card Market, hvad den lige ligger på pt. Men det er eddermame et sprødt kort. Nu ved jeg så ikke, om den her tager pladsen for en eventuel Secret Rare i sættet, eller i den her boks. Men det tror jeg godt, den kan. Ja, det gør mig bestemt heller ikke noget, hvis den gør det. Men jeg tror, chancen for, at vi får en SR og C er nok rimelig lille nu. Men lad os se på det. Der er i hvert fald stadigvæk en højst sandsynlig en art rare til gode. Og hvis det kunne være en Eevee, så er det nok drømmeboksen i det her sæt. Men chancen er der nok ikke. Manaphy, fedt Manaphy kort også. Og Cramorant kortet igen. Der er også en fed Cramorant art rare. Nu har jeg selv spillet Lost Box dækket i lidt tid i hvert fald. Og den der art rare må sgu godt have været der, da det går på sit højeste i hvert fald. I hvert fald som artwork-mæssigt, så det er også lidt andet attack, den kører med nu. Men eller en anden ability og alt det her. Men det må sgu godt have været der med den version af den der kom i Lost Origin på engelsk. Men mange fede common og uncommon kort. Og en switch. Det er stadig en del permer igen. Men ja, egentlig så er det jo også min, ja, som sagt, første video, og dermed også en form for sådan start på kanalen. Jeg kommer nok også til at vise noget pakkepost frem, i hvert fald nogle kort, jeg har købt rundt omkring på diverse Facebook-grupper og så videre. Der kommer en EX mere. Så der kommer helt sikkert også til at være noget content på det. Jeg har i hvert fald specifikt nogle Pokémon Center promoer på vej. Og også en del 151 hvad hedder det, art rares og special art rares fra det sæt på vej. Så tror jeg faktisk kun jeg mangler Charizard af de sådan, ja, starter på de store. Og lad os se her. Chimp, et eller andet den dur. Tangela. Det må så være Frogien. Jeg skal sige, den hedder Chen et eller andet. Nej, jeg skal ikke huske det. Energiværk. Den der Greninja, den tog mig lige lidt sekunder og opdage, hvad det kort. Det er fandme fedt. Det er sgu et drømmekort, der er ikke en boks. Og så på den første video. Det er sgu ikke helt skidt. Skal se. Men ja, det pakkepost kommer der også. Jeg tror, jeg har noget, der kommer i overmorgen. Om det så lige bliver pakket ud med det så i, og der var en mere. Den har jeg sgu ikke lige styr på, hvad hedder. Men fed er den. Nu skal jeg se, hvor lærer min sleeves, det gør der. Den er sgu meget fed. Så ja, der er lidt på vej, som kan blive pakket ud. Og så har jeg bare faktisk købt en del kort og en del bokse her for nylig, også i forberedelse til det her. Forberedelse til kanalen. Jeg har også testet lidt livestream en gang. Jeg skal lige have styr på, at det spiller 110%, fordi det er fandme ikke, det er ikke helt nemt lige at komme i gang med. Ja, det kan det i hvert fald ikke være. Altid. Så nu får vi se, når det lige bliver aktuelt. En gang der. Og det er den samme, der kom der. Og det er noget vel med udvikling. Snorlaxen igen. Så ja, der bliver live breaks, der bliver pakkepost, der bliver nok også nogle PSA submissions. Jeg ved ikke, om jeg kan nå at udnytte Let's Break Cards, skud ud til dem. Nu udnytte deres tilbud, inden at det udløber. Det bliver været lidt, det er der kun et par dage til det gør. Men det kunne være meget nice at få udnyttet det. Det har jeg i hvert fald selv før har været rigtig glad for. Det skulle ikke cards. Skud ud til den nogle gange, det er sgu en fed virksomhed, der gør det rigtig godt på den front, med at få sendt kort afsted og gør det noget nemmere. Der var det den der, så det ud til. Nå.
Pinsir, Ninetales. Okay, der var en hollow. Fair nok. Den der Greninja, den kan jeg leve højt på og komme ud af sådan en boks her, så kan jeg leve højt på, at den er gjort. Så det er, som det skal være. I må også rigtig gerne skrive ned i kommentarerne, hvis der er noget specielt, I gerne vil se. Live breaks er jo ikke ligefrem noget sådan brand new. Det er at modtage en pakke, sådan set heller ikke. Men jeg håber at få en video på det, som i hvert fald er nogen, der sætter pris på. Det skal nok på en eller anden måde blive meget fedt. Det må næsten være den samme her. Ja, det var den almindelige hollow-version. Og en trainer der. Jeg gad godt have Illustrator, eller undskyld, Artraren, Special Artraren er det så, over at den har kameralinsen, og den filmer ned på en Hisuian Growlithe. Ja. Og så for den til skyld også det modsatte Growlithe-kort, hvor man kan se, at linsen er, eller undskyld, hvor hans fødder står ved siden af den her Growlithe. Så de to passer meget fedt sammen på en måde. Det er super nice. Men der var ikke meget, der var okay. Så det er sådan en, jeg tror, jeg kan ud. Screamtail EX må være helt fint. Jeg tror måske, nu skal jeg ikke sige det for tidligt, men jeg tror, vi har opbrugt feltet i den her boks. Hvad er vi tilbage? Vi har, jeg ser ikke det blande lidt. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så en tredjedel tilbage af boksen. Det kan nok se lidt lækkert stadigvæk. Skal jeg lige have kameraet her. Sådan der. Så ja, endelig skriv ned i kommentarsporet. Faktisk meget fedt artwork. Endelig skriv ned i kommentarsporet, hvis I har et eller andet specielt, I gerne vil se. Så skal jeg se, hvad jeg kan gøre. Min vinkel bliver nok primært japansk. Eller, den bliver japansk. Medmindre det er sådan spilrelateret, hvilket nok ikke bliver det store, medmindre der virkelig bliver noget interesse for det. Så bliver det primært japansk. Også på breaks. Den er fandeme også fed. Applin Illustrator. Illustrator Rare, eller Art Rare på japansk. Det er sådan lidt hiv som hap. Godt, så nu har vi faktisk fået 3, så den der Eevee, den kan vi nok godt kigge langt efter. Men den Greninja der, den gør op for det hele. Jeg tror, det der Eevee-kort, det nok skal leve godt lang tid. Det er meget fedt. Men jeg er lidt spændt på at se, om den der Greninja tager pladsen for en Secret Rare. Fordi jeg har hørt om bokse, hvor en Secret Rare godt stadigvæk kan være der. Selvom der er en SAR i. Men jeg tror ikke, det er sådan en guarantee. Så må vi se. Men ja, lidt om hvorfor jeg startede det her. Som sagt, forkærlighed på japansk har samlet i 3-4 års tid, må det vel være. Selvfølgelig også samlet som barn, det er klart. Barn af 90'erne. Men er kommet tilbage ind i det, og stammede primært engelsk i starten. Men er ret hurtigt skiftet over i japansk. Og det har jeg sgu ikke fortrudt. Der er ikke nogen vej tilbage. Jeg synes det er fedt nok, at det engelske er begyndt at fedt Leafeon artwork også. At det engelske er begyndt at ligne det japanske sådan lidt mere. Men jeg synes faktisk at på en eller anden måde, det får det japanske til, eller det engelske til at se endnu mere sådan, ja, ikke kedeligt, men endnu mere sådan statisk ud, end det faktisk gør i forvejen. De gule borders gjorde trods alt, at man vidste,
hvor forskellen ligesom lå mellem det engelske og det japanske. Men altså, hip som hap, det er hvad man er til. Der var noget Terra EX. Der synes jeg faktisk også er meget sjov, og jeg tror jeg samlede en enkelt værdi. Jeg gemmer dem i hvert fald, hvis jeg finder dem. Jeg synes de er meget fede, de har meget fed tekstur. Kortene. Det er ikke dårligt. Men ja, samlet en del. Og nu vil jeg egentlig prøve at rykke det lidt videre i noget. Ja, bruge den viden til et eller andet. Bruge den glæde til et eller andet. Og så prøve at lave lidt content på det. Så nu må vi se, hvor det går hen af. Hvor det bliver til noget, hvor det fortsætter. Men det må vi se. Så starter vi også med en Crimson Haze box. Fandme er startet godt for fuld drøm med en Greninja EX SR. Det ja, jeg nævner det igen og igen, men det er med et dope kort. Det kan du sgu ikke løbe fra. Nå, det var tørt her til sidst. En tilbage. Jeg tror, den der SR, den har taget pladsen. Jeg gemmer så. Nå. Jeg tror, den har taget pladsen. Så må vi se. Jeg skal spille en helt sagt til det. Det er hvad jeg plejer at gøre. Det burde jeg også holde mig til. Jeg smadrer jo tingene fuldstændig her. Sådan. Sidste pakke. Og det var det. Sådan der. Men helt fair. Der var nogle pulls her. Og smid den her der. Så vi havde den der i Terraform. Det er noget McMortar måske. Apple. Ardra. Screamtail EX. Svarskyldig. Den må jeg lige læse op på. En fed Ardra. Endnu et EX. Vores Aceback. Sikkert hamrende spilbart på engelsk. Eller ikke, hvad der står. Endnu en Ardra. En EX. Er det den der Tyranitar i Future version? Det tror jeg. Og pullet over dem alle i den boks her. Greninja EX SAR. Det er fandme de andre kort. Nice. God start. Men ja, som sagt, der kommer til at være en masse i fremtiden forhåbentlig. Hvor lang tid der går, det må vi lige se an. En af de ting, der i hvert fald kommer til at blive breaket i fremtiden, er noget Vista Universe. Det bliver nok det første. Jeg ved ikke lige, om jeg sætter alle boksene til salg med det samme. Det må vi lige se. Men i hvert fald først og fremmest bliver det som vi breaker. Jeg håber, I vil være med. Og hop ind på Facebook-gruppen. Link her igen. Tjek det ud. Der vil være noget content på, eller noget post på det break, når det kommer på tidspunkt. Nogle priser, noget betalingsmuligheder osv. Og så kommer der noget pakkepost, som sagt, og en masse forhåbentlig videoer i fremtiden. Så tak fordi I så med på den her. Jeg kan stadig ikke helt forstå, at det blev til det her pull, men det er fandme ikke dårligt. Tak fordi I kiggede med, og vi ses.